Hej. Det her, det er en termin, og den virker ved, at man tager sin hånd her, og tager sin hånd her. Man skruer op med den her hånd. Og den her hånd. Så tager man og laver tonen lysere og mørkere. Så skruer jeg først op. Og det lyder ret vildt. Så kan man spille på den. Og for at det ikke skal lyde helt op, så kan man faktisk stå og vibrere lidt med hånden for at få den til at lyde lidt sjovt. Fantastisk. Man kan spille opera, man kan spille alt muligt fantastisk. Prøv at høre. Altså, jeg ved ikke lige, hvordan man spiller den, men jeg prøver lige. Og som du nok kan høre, så kræver det en lille smule træning, fordi det står ligesom ikke her i luften, hvor man skal finde fingrene. Og det er rimelig åndssvagt svært, og specielt hvis man ikke lige har øvelser. Men det kan jeg jo for eksempel gøre nogle andre dage. Og så kan jeg komme tilbage, og så kan jeg vise dig, hvor fantastisk dygtig jeg er blevet. Men det var faktisk ikke det, jeg ville. Jeg ville bare indspille en sang, og den gør jeg faktisk live her om lidt. Og så kan du se, hvordan det er at spille termin, uden at have øvet sig fuldstændig live på en ny sang. Og den sang, den hedder Mad.
Og den kommer lige om lidt.